her video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man reducerer. Så ja, vi starter med et nemt reduktionsstykke, som er 2b minus b plus 27g minus 7d. Og så finder man så ud af, så tager man lidt af gangen, så siger vi 2b minus b. Ja, det er jo så b. Og så siger vi plus 27g. Ja, og er der flere g'er? Nej, det ser jeg ikke. Så vi siger plus 27g. Og så siger vi minus 7d. Ej, jamen det er jo, så siger vi bare minus 7d, fordi at der er ikke flere end det, nej. Så det var så svaret på den her. Og så, nu tager vi en lidt mere avanceret en, som den her. 2 gange parentes 6b plus a, parentes slut, plus 4, parentes 8 minus x, parentes slut, lige med. Ja, den er jo så lidt mere avanceret, den her. Så den skal vi lige arbejde lidt på. Så det er, så siger vi, 2 gange 6b, vi ganger ind i parentesen, fordi, ja, det gør vi. 2 gange 6b, det er 12b. Så plus a, ja, så det er 2 gange a, så det er 2a. Plus 2a. Og så parentes slut, så plus, så ser vi lige plus der. Og så 4, og så kan vi se, at der er usynlig gang lige der. Ja, fordi at der ikke er noget, og det er en plus parentes, så er det. Så der er bare usynlig gange. Så siger vi 4 gange 8, og det er 8, 16, det er 32. Så vi siger plus 32. Og så kan vi se, at der er minus lige der. Så vi siger min. Åh, hvor fanden, der er ikke der. Så siger vi minus der. Og så siger vi 4 gange minus x. Og det er jo minus 4x. Og det var jo bare så nemt. Ja. Og det, tak for i dag. Det var, at man reducerer. Ja. Og det var både svært og nemt på samme tid. Og det var bare.